Vi har lavet noget til dig, der elsker at se film med jungledyret Hugo, piraterne Rødspætte og Romkugle, Ida, Dr. Træls og alle vennerne fra Jesper Hus. Jesper Hus Filmapp. Her kan du se film fra Jesper Hus lige så tit du vil. Vi laver film hele året rundt, og med Jesper Hus Filmapp kan du se filmene før de kommer på YouTube. Husk for eksempel at følge med i vores helt nye show, Vi ses i Jesper Hus, og det nye spændende Jesper Hus Mysteriet 2, som kommer til sommer. Du kan selvfølgelig også se alle de mega seje film, der allerede ligger på vores YouTube-kanal. Prøv for eksempel at besøge Hugo og Rita, Rødspætte og Romkugle, Sig og Sak, Dellekaj, Dr. Træls og Søslangen fra Badeland og se, hvad for nogle film de gerne vil vise dig. Du kan både downloade appen til din smartphone og til din tablet. Den er selvfølgelig helt gratis og uden reklamer. Det er et trygt og underholdende univers for børn, og det er helt perfekt til, hvis du glæder dig til en tur i Jesper Hus, eller til, hvis du savner Hugo og vennerne, når ferien er slut.